at du på jagt efter et par rigtig varme uldsokker, så er de sorte uldsokker her et rigtig godt bud. De kommer i to størrelser. Der er en 39-42, og så er der også en 43-46. Strømperne her består både af soft og altså en kunstfiber, som faktisk gør, at strømpen her bliver ekstremt stærk. Det er faktisk en meget, meget blød fiber. Den er også med til at holde varmen, og så 30% uld. Ulden i strømpen gør selvfølgelig, at det er en super varm strømpe. Den er også rigtig dejlig varm at have på. Man kan egentlig sige, at det er både en hyggestrømpe, men det er så sandt også en strømpe, der passer rigtig fint ned i et par sikkerhedssko, et par gummistøvler, eller hvis du skal ud og gå langt udenfor. Strømpen her er rigtig lækker omkring foden. En af de ting, som jeg synes der er rigtig fedt ved den her strømpe, det er, at den er rigtig god elastisk, så den sætter sig meget, meget fint omkring din fod uden at klemme. Og det betyder faktisk, at den holder varme på en god måde. Den holder ligesom tæt omkring foden, uden at den ligesom presser blodet ud af tæerne, og dermed faktisk i sidste ende forhindrer, at det er varme blod når er ud i din fødder, og dermed kommer du til at fryse. Strømperne her, du får i den to Du finder dem selvfølgelig her på siden. Jeg glæder mig til at sende dem til dig.